og se derinde. Det er fint, at stå under vand. Jeg sejler. Får vi lyden med os? Ja. Nice. Ingen hårde opbremsninger her, Johnsen. Jeg tror også, du skal have vinduerne op, for det er, vi tror, vi drukner dig snart. Prøv lige at tænke på, at jeg har vinduet åbent her, Tom. Op til det, ja. Så luk lige vinduet. Jamen, det bliver der igen. Er der ikke grund til at spille mere?